Jeg er en glad og finurlig og lykkelig kanin. På mange måder er jeg pølse indens rosin. Jeg kører hverken på Duracell eller amfetamin. Det er en ganske særlig ting, som sætter fod i en kanin. Jeg er 7000 børn, vil jeg tro, eller mere. Det er slet ikke nok, jeg vil stadig have flere. Satan, jeg står om, jeg aldrig bliver træt, siger jeg nej. Nej, der er stadig en masse kaniner i mig. For satan, hvad? Dej, dej, landet om sommeren især. Det er ikke pral, når jeg siger, jeg har også været der. Og selvom jeg tog den lange vej for at slappe lidt af. Satan. Det er en ganske aktiv ferie på næsten 14 dage. Jeg tror... Hvis I spørger mig, hvor min sommerferie går hen, tager jeg faktisk til gården igen. Jeg har rejst med en cirkus-enkelsæson. Jeg blev lynhurtigt træt af den cirkus-jargon. Men i manesien, der var der lige en ting, jeg skulle nå. For det tænder mig alligevel lidt, når folk de kigger på. Ej, jeg er sød lige at holde jer for øjnene. 2 sekunder lige. Lukke for øjnene, bare for min skyld. Jeg synes, det var blind. Jeg skulle tylle en lille mand. Nej, så stopper du selv. Tender.